Nå Nikolaj, nu skal vi til at dele sådan et æg her. Vi skal dele det i æggeblommen og æggehvide. Og grunden til, at vi skal det er fordi, at tit så bruger man faktisk kun den ene del af ægget. Og nogle gange så bruger man begge dele, men hver for sig. Okay? Nu viser jeg lige, hvordan man gør. Først slår på kanten her. Ups. Æggehviden fra. Lidt mere, vi skal lige have lidt mere fra. Bruger vi kanten af skallen her. Jonglerer lidt. Kan du se, hvordan æggehviden rører fra? Ja. Up. Over med blommen og skallerne her. Okay. Jo. Nu er det din tur. Tag æg og giv den gas. Yes. Perfekt. Du bliver der. Skal jeg så følge dig? Du må lige holde lidt afstand af. Sådan afstand. Ja, brug kanten af skallen til at... Perfekt. Sådan. Så er der ikke meget mere at vide, det er det. Nej, så blommen det over. Og skallen der. Så er det den. Nikolaj, jeg har lige et ekstra trick. Ja. Hvis man har været så uheldig, at der er røget noget æggeskal ned i her, så kan man bruge skallen til at fiste op med. Fordi hvis man bruger fingrene, kan den være svært at få fat i, og så smutter det. Bum, så har du skallen i her. Smart. Jo tak.